Velkommen til Lydvisen for perioden mandag den 16. november til og med søndag den 22. november. Der bliver løst op for Sydkysten onsdag, Sydkysten weekend og Vestegnen oplæst af Bo Dalum. Kommunal information. Folkeafstemning om retsforbeholdene torsdag den 3. december 2015. Afstemningen begynder kl. 9 og fortsætter til kl. 20. Hvor skal jeg stemme? Afstemningsområde 1, område beliggende vest for motorvej E20, E47, E55, Industrikrogen, Baldersbækvej, Broinge, Baldershøj, afstemningssted, Ishøj Forsamlingshus, Ishøj Bygade, 82. Afstemningsområde 2, Gadekæret, Pilegårds Vinge, Strandgårdsparken, Vibeholms Vinge, Ørnekærs Vinge, afstemningssted, Vibeholm Skolen, Vibeholms Vinge 129, festsalen. Afstemningsområde 3, område beliggende nord fra Ishøj Stationsvej mellem den vestlige motorvej E20, E47, E55 og jernbanelinjen, plus Vejlebrovej 45-65 og 132-182 og Gildbrovej 41 61 Vejledalen 2 til 28. Afstemningssted Gildbro skolen, Gildbrovej 39, multisalen. Afstemningsområde 4. Vejle Åparken, Ishøj Boulevard, Fasanskældet, Industriskældet, Industrivangen. Afstemningssted Stangør skolen i Ishøj Søvej 200, multisalen. Afstemningsområde 5. Ishøj Østergade og området beliggende øst for jernbanelinjen, bortset fra fasanskældet, industriskældet og industrivangen. Afstemningssted Ishøj Idræts- og Fritidscenter, Vejledalen 17, Bevægelseshallen. Tjek på dit valgkort, om dit valgsted er ændret. Valgsted 5 er ved dette valg flyttet fra Ishøj Kulturcafé til Ishøj Idræts- og Fritidscenter. Alle borgere i Danmark, der har valgret, stemmeret, og er optaget på en valgliste, kan stemme til Folketingsvalget. 1. Du skal være fyldt 18 år. 2. Du skal have dansk statsborgerskab. 3. Du skal have fast bopæl i Danmark, Grønland eller Færøerne. 4. Ikke være under værgemål med fratagelse af den retslige handleevne i henhold til værgemålslovens paragraf 6. Valgliste Valglisten er en liste med alle stemmeberettigede vælgere. De borgere, der opfylder kravene for valgret, optages automatisk på valglisten. Du skal som udgangspunkt være tilmeldt folkeregisteret for at blive optaget på valglisten. Valglisten indeholder oplysninger om vælgerens navn, adresse og fødselsdato. Alle borgere, der er på valglisten, vil modtage et valgkort i forbindelse med folkeafstemningen 2015 udsendelse af valgkort. Der udsendes valgkort til alle kommunens vælgere. Valgkortet indeholder oplysninger om stemmelokale, stemmested og tid samt valgbordsnummer. Har du ikke modtaget valgkortet senest lørdag den 28. november 2015, eller mener du, at dit valgkort er forkert udfyldt, så henvend dig til Ishøj Kommune Borgerservice Nørregade 13 i åbningstiden, telefonnummer 43 57 75 75 Du kan stemme inden valgdagen ved brevstemning. Hvor og hvornår? Du kan henvende dig uden for kommunen i nærmeste borgerservice eller i Ishøj kommune på Ishøj rådhus, borgerservice Ishøj Nørregade 13 fra torsdag den 8. oktober 2015 til og med tirsdag den 1. december 2015 mandag til onsdag fra kl. 10 til 14, torsdag 10 til 14 og igen fra 15 til 17.30, fredag kl. 10 til 13, lørdag den 14. november kl. 10 til 12, lørdag den 21. november kl. 10 til 12, lørdag den 28. november kl. 10 til 12. Husk at medbringe legitimation, for eksempel pas, kørekort eller sygesikringsbevis. Afstemning i hjemmet. Hvem Vælgere der på grund af sygdom eller manglende førlighed ikke ville kunne møde frem på afstemningsstedet på valgdagen den 3. december 2015 har mulighed for at stemme i hjemmet. Hvordan? Afstemningen kan kun ske efter særlig ansøgning. Du kan finde ansøgningsskema på borger.dk eller ved at henvende dig til Borgerservice på telefon 43 57 75 75, 75 i kommunens almindelige åbningstider. Ansøgningsskemaet skal underskrives af vælgeren og returneres til kommunen. Ansøgningsskemaet skal være kommunen i hænde senest mandag den 23. november kl. 12. Hvornår vælgere, der indsender ansøgningen om at stemme i hjemmet, vil få meddelelse fra Borgerservice om, hvornår de vil få besøg. Afstemningen sker i hjemmet under overværelse af to tilforordnede vælgere. Kørsel til afstemningsstederne. Handikappet og gangbesværet kan på valgdagen torsdag den 3. december 2015 blive kørt til og fra valgstederne i Ishøj Kommune. Du kan ringe senest fredag den 27. november 2015 til Ishøj Kommunes information på telefon 43 57 75 75. Her skal du oplyse om navn, adresse, valgsted og dit telefonnummer. Da alle ikke kan blive kørt på én gang, vil du senest tirsdag den 1. december 2015 få besked om, hvilket tidspunkt du vil blive afhentet på. Yderligere information om folkeafstemningen 2015 kan du finde på Ishøj Kommunes hjemmeside ishøj.dk. Jul på Bredkær går Tag familien med til en weekend med julestemning på den gamle bondegård lørdag den 28. november kl. 12 til 16 og søndag den 29. november kl. 10 til 16. Der er gratis adgang, og det er bredt Kærgård, jeg Bygade 4, 26, 35, Ishøj. Ishøj Kulturcafé u 48, arrangementer, teater, late night, Bukowski, 24. november kl. 19.30, pris 50, 100 eller 125 kroner. Børneteater, Nissemor og Kanelia i julenød den 28. november kl. 11 og kl. 13. .00. Pris 0,20 og 50 kroner. Biografen, Emma og julemanden til og med den 26. november kl. 14 og 16. .00. Fra 27. november kl. 16.30. Hunger Games, Mockingjay del 2. Til med 26. november klokken 19 fra 27. november klokken 14 og klokken 19. Noma artfilm til og med 25. november klokken 16.30 fra 26. november kl. 14. Truth artfilm til og med 25. november klokken 14 og 19.15 fra 26. november klokken 16.30. Ejersbo artfilm fra 26. november klokken 19.15. Kunstudstilling i november måned udstiller Bjørn Tversted fotos af kendte musikere og sangere. Startopmøde for iværksættere. Overvejer du at blive selvstændig, eller har du lige etableret ny virksomhed? Deltag i et gratis startopmøde og få svar på nogle af de mange spørgsmål, der melder sig i opstartsfasen. Torsdag den 26. november kl. 16-18.30 iværksætter Ishøj, Ishøj Bycenter, anden sal, Ishøj Storetorv 20, 26, 35, Ishøj. Tilmelding. Tilmeld dig på iværksætterhusets hjemmeside www.ivsh.dk. Det er gratis at deltage. Der bliver serveret kaffe og te og vand. Program, velkomst og introduktion. Forretningskoncept. Her får du værktøjer og arbejdet med værdier af din idé. Salg og marketingsføring. Hvor kommer dine første 10 kunder fra? Pause og netværk. Virksomhedsdrift. Værktøjer og information til budgetter og økonomistyring. Organisation og jura. Hvilket virksomhedsform skal du vælge? Afslutning. Overstående program er med forbehold for ændringer. Statusmøde bliver arrangeret i samarbejde imellem iværksætterhuset og iværksætter Ishøj. Ishøj Bibliotek Nordisk Spildag lørdag den 21. november kl. 10-14.30 på Ishøj Bibliotek. Kom og leg med, når Ishøj Bibliotek igen afholder Nordisk Spildag med Headstone Event eSport med slap.dk, Magic, The Gathering, Arcade-maskine, Gun-turnering, Coding Pirates, Figurmaling, Skak, brætspil og airhockey, bordtennis og bordfodbold, og der er gratis adgang. Girafklubben Mørket ligger under sengen lørdag den 21. november kl. 13 til 13.45 i Ishøj Kulturcafé. Teatergruppe 38 præsenterer Mørket ligger under sengen for de 4 til 9 årige om hvad der sker om natten, når man ikke kan sove. Gratis for medlemmer af Girafklubben. Pris 0, 20, 50 og 125 kroner. Advokatvagten. Gratis rådgivning mandag den 23. november kl. 16.30 til 17.30 på Ishøj Bibliotek. Biblioteket udleverer 10 numre fra kl. 16 samme dag, og det er gratis billetter. Tirsdags film, tirsdag den 24. november kl. 16-18 på Ishøj Bibliotek. Vi viser film og giver popcorn hver tirsdag i november for alle børn over syv år. Hent programmet på biblioteket gratis adgang. Biblioteksklubben Salongen besøg i Timers magasin onsdag den 25. november kl. 16-17 i Tolinsgade 24, 1618 København V i den lille boghandel på Vesterbro. Lever bogen og litteraturen har det godt. Boghandleren Rikke Virmuse fortæller om stedet og byder på kaffe og kage. Gratis tilmelding til salongen snablaishøj.dk Gå til Coding Pirates torsdag den 26. november kl. 17-19 på Ishøj Bibliotek. Er du til IT, kreativitet og kundskaber og mellem 7-17 år? Gratis for børn fra Ishøj Kommune. Tilmelding på codingpirates.dk-tilmelding. Girafklubben, Nissemor og Hanelia i julenød lørdag den 28. november kl. 11 til 11.45 og 13 13.45 i Ishøj Kulturcafé. Louise Schau Teater præsenterer teater for de 3-7-årige om julen. Gratis for medlemmer af Girafklubben. Pris 0, 20, 50 og 125 kroner. Pårørende gruppe demens. At være pårørende til et menneske med en demenssygdom er ofte en stor udfordring. Du tilbydes at deltage i en pårørsgruppe, hvor du mødes med andre i samme situation. I gruppen finder man gensidig støtte og erfaringer. Vi som demenskoordinator deltager, men det er dig som pårørende, der bestemmer, hvad vi skal tale om. Vi inviterer til pårørende gruppe onsdag den 25. november kl. 12.30 til 14.30 i seniorlokalerne Vejlebrovej 105, 26, 35 i Ishøj. Det er nødvendigt med tilmelding, så kontakt Forbyggelses- og demenskoordinator Hanne Andersen på telefon 24 97 23 25 eller Lone Andersen på telefon 23 28 5994. Du kan også sende en mail demens snaplag, ishøj med o i stedet for ø.dk. Du kan læse mere om demens på Ishøj Kommunes hjemmeside ishøj.dk. Få et legat til din videregående uddannelse. Hans Lars Andersens fond uddeler i 2015 legater til videreuddannelse af unge mennesker fra Ishøj Kommune med ansøgningsfrist den 1. december 2015. Forudsætningen for at komme i betragtning til legatet er, at du enten er født eller opvokset i Ishøj Kommune eller har en tilsvarende langvarig tilknytning til kommunen og at du har påbegyndt en videregående uddannelse send en e-mail eller et brev til bestyrelsen for Hans Lars Andersens Fond, Ishøj Kommune, Ishøj Storetorv 20 26 35 Ishøj på e-mail 38 576 snablag med følgende oplysninger. Navn, adresse, alder, fødested, bopæl ved fødslen og opvækststed. Hvilken videreuddannelse du søger legat til, Eventuel egenbetaling, hvor lang tid uddannelsen tager, hvor den finder sted, hvornår den er påbegyndt, og endelig dokumentation for uddannelsesstedet på, at du er optaget, følger undervisningen. Indtægtsforhold, kopi af din årsopgørelse for 2014. Dødsannoncer. Min elskede mand, vores kære far svigerfar, farfar og morfar, EDB-chef Ejgil Rasmus Møller. 27. oktober 1939, 15. november 2015 er pludselig gået bort. Familien. Bisættelsen finder sted fra Solrød Strandkirke tirsdag den 24. november kl. 14. I stedet for eventuelle blomster kan man betænke Hjerteforeningen registrering 4183, konto 10 59 70 80, mærket Ejgil Rasmussen Møller. Min kæreste hustru, vores elskede mor, mormor, oldemor og svigermor Harriet Karoline Hansen, 13. juli 1932, 1. november 2015, er stille stillesovet ind efter et langt og indholdsrigt liv. Med familie og gode venner. Tak til alle. På familiens vegne, Svend Åge, bisættelsen har fundet sted. Lars Ole Olsen, 9. juni 1943, Præstø, 15. november 2015, Greve, har efter et for kort, men begivenhedsrigt liv, tabt kampen mod kraften. Tak for alt. På familiens vegne er nette. Bisættelsen finder sted i stillhed. Min kære kone, vores mor og farmor, Birgit Hage. 3. februar 1964, 13. november 2015. Jim, Lav og Chris. Bisættelsen finder sted fra Ejby Kirke, fredag den 20. november kl. 13. Vores kære Knud Mikkelsen, 29. juli 1930, 6. november 2015, har fået fred. Du som har tændt millioner af stjerner tændt i vores mørke, en tindrende tro. Du er vort lys, og du vogter og værner os, så vi sover i tryghed og ro. Torini, Ken, Ann, Pia og Janne med familie. Bisættelsen finder sted i Greve Kirke fredag den 27. november kl. 13. Vores elskede Freddy Halsgaard Jørgensen, 28. november 1938, 16. november 2015, er stille så ind. Lilian og Karsten. Bisættelsen finder sted i Kildebrønde Kirke tirsdag den 24. november kl. 13. Vores kærlige mor, mormor og farmor samt oldemor Anne Marie Pedersen 21. juni 1937 er såret ind efter et dejligt og positivt liv den 15. november 2015. Elsket og savnet på familiens vegne Nils, Hans og Karen. Visættelsen findes sted fra Karls Lunde Kirke tirsdag den 24. november kl. 11. Artikler. Bliv klogere på byggekrav i Ishøj. Onsdag den 18. november kan lokale professionelle håndværkere og entreprenører blive klogere på, hvad indførelsen af det nye bygningsreglement BR15 helt konkret kommer til at betyde for deres arbejde. Det sker, når Stark Ishøj i samarbejde med Energistyrelsens Videnscenter for Energibesparelser i Bygninger afholder aftenseminar om BR15. Aftenseminaret om BR15, der finder sted i Ishøj Forsamlingshus kl. 16-18, til er gratis at deltage i, og der serveres sandwiches og drikkevarer. Udover at deltage på aftenseminaret, kan Ishøj egnens håndværkere holde sig ajour med de skærpende byggekrav på stark.dk, hvor byggecenterkæden gør en række BR15 vidensværktøjer tilgængelige. Borgere raser over letbane i baghaven. Linjeføringen af den kommende letbane har i Ishøj ved flere lejligheder bragt sindene i K. Flere forskellige linjeføringer har været på tale, og den nuværende plan om linjeføringen langs Ishøj Strandvej og Ishøj Stationsvej skaber utilfredshed blandt borgere fra Grundejerforeningen Strandlunden i Ishøj. To borgere fra Grundejerforeningen fortæller, at letbanen ifølge de nuværende planer kommer til at køre forbi få meter fra 12 matriklers haver. Bjørn Nielsen bor i Vejledalen 280, og han er en af de borgere, der får letbanen meget tæt på. Ifølge de VVM-redegørelser og tillæg hertil har han læst. Helt specifikt står der ikke, hvor bred letbanen bliver, men der står, at Vejledalen bliver lukket. En letbane kan være op til 10 meter bred, inklusiv afvævetiltag. Jeg forholder mig til, at der står, at cyklister og bilister ikke vil blive berørt af linjeføringen, så hvis man tager 10 meter fra cykelstien, så kommer letbanen til at ligge på Vejledalen og få meter fra vores matrikler, fortæller Ishøj Borgeren. Anders Jensen er formand for Grundejerforeningen, og han er meget utilfreds med udsigten til en letbane tæt på parcellerne. Der står, at linjeføringen bliver langs Ishøj Strandvej, men man har reelt lanceret en løsning, hvor letbanen kommer til at køre på Vejdeledalen. Det har man gjort, fordi man vil beholde to spor hver vej på Ishøj Strandvej. I Vandensbæk laver man Sønder Ringvej om til to spor i stedet for fire spor. Hvad er ideen med, at der på 600 meter ishøj er to spor i hver retning, spørger han retorisk. Udsigten til en letbane i baghaven kommer til at påvirke boligens værdi, mener de to borgere. Det bliver væsentligt mindre attraktivt at købe boliger her med en letbane i baghaven, så det er en forringelse af boligens værdi, siger Bjarne Nielsen. 12 af matriklerne har udsigt til letbanen i baghaven, men med hensyn til vibrationer, støj osv. er der flere matrikler, supplerer Anders Jensen. En snævring. Bjarne Nielsen og Anders Jensen, der taler på vegne af rigtig mange af de 177 parceller i Grundejerforeningen, har intet imod, at letbanen kommer til Ishøj. Vi synes, at det er super godt. Den skal bare køre på Ishøj Strandvej, som kan indsnævres fra fire til to spor, så den ikke behøver at køre på Vejledalen, siger Bjarne Nielsen. Hver to et halvt minut passerer der et tog få meter fra din baghave. Vil du købe det hus, tilføjer Anders Jensen og fortæller, at omkring 95 procent af adspurte beboere i Strandlunden har skrevet under på en indsigelse imod at lægge letbanen på Vejledalen. Der er meget, meget høj grad enighed om det, fastslår han. De to borgere fortæller, at Grundejerforeningen desuden bliver delt i to, hvis Vejledalen bliver lukket og de nuværende planer bliver realiseret. Det vil medføre, at biler skal køre fra den sydlige parkeringsplads og via en ny vej til Vejlebrovej. Her vil et rekreativt område blive nedlagt. Man vil krydse en af kommunens mest benyttede stier, der fører til skoler, institutioner og idrætscenter og så vil man køre halvanden til to meter fra en vuggestue. Det her er typisk et sted for børnefamilier, og denne løsning gør trafikken væsentligt mindre sikker, slutter Anders Jensen. Høringssvar har frist 23. november. Mandag efter dette artikels deadline mødtes kommune og borgere for at diskutere muligheder for letbanens placering. SF-borgerløsning er en god idé. Borgerne for Grundejerforeningen Strandlånden har udtrykt utilfreds med, at letbanen ved Ishøj Strandvej kommer til at gå få meter fra 12 matrikler. De ønsker, at man reducerer Ishøj Strandvej fra 4 til 2 spor for at få rykket letbanen lidt væk. Den løsning er man med på hos SF i Ishøj Byrådet. Det er en god idé. Hvis du kigger hele vejen ned ad Gammel Kø Landevej, er den tosporet på rigtig lange strækninger. Det medfører, at trafikken ledes over på motorvejen og at farten bliver reduceret. Trafikken kan blive ledt fra Ishøj Strandvej og over på de nu udbyggede motorveje på vores strækning, fortæller Niels Borg SF. Han mener ikke, at borgerne er blevet hørt, før beslutningen om at køre af Ishøj Strandvej og Ishøj Stationsvej blev taget. Der har været mange forslag til, hvordan letbanen skulle afsluttes i Ishøj. Der har været borgerhøring på tidligere forslag, og i sidste øjeblik vedtager man et forslag, ingen borgere er blevet spurgt om. Der har ikke været nogen debat om det, der er blevet vedtaget. Min hovedanke går på, at det, der blev vedtaget på byrådsmødet, har borgerne ikke forholdt sig til, siger byrådsmedlemmet. Han påpeger vigtigheden af at inddrage borgerne, især når der er tale om et stort anlæg. Det er vigtigt at høre borgerne, især når der er tale om et drastisk anlæg som her. De skal have mulighed for at blive hørt, uanset hvor du ligger en linjeføring. Vil nogen føle sig trådt over tæerne? Vi vil alle gerne have det, men not in my backyard, siger SF'eren, der mener, at byrådet har tingene i omvendt rækkefølge. Borgmester, vi arbejder på løsning. Borgere fra Strandlunden i Ishøj har fortalt avisen, at letbanen kommer til at køre på Vejledalen få meter fra 12 matriklers baghaver. Borgmester Ole Bjørstorp regner med, at man kan finde en løsning, så det ikke bliver tilfældet. Der arbejdes på, at letbanen ikke skal køre på Vejledalen, for så kommer den for tæt på husene, siger han. Borgerne har fortalt, at de er utilfredse med at miste et rekreativt område, og at biler kommer til at køre tæt forbi en vuggestue. Det har jeg hørt, men det kan vi nok ikke undgå. Men vi er villige til at diskutere, hvordan linjeføringen skal være langs Ishøj Strandvej. Det har vi været hele tiden, og der arbejdes på at finde nogle fornuftige løsninger, så den stort set ikke kører ind i Vejledalen, siger borgmesteren. Borgerne har fremlagt et forslag om, at man lægger letbanen på Ishøjs Strandvej og gør vejen tosporet i stedet for firesporet. En anden løsning er tre spor, mener borgmesteren. Det er det, jeg gerne vil diskutere med dem. Derfor har vi møde på mandag, altså mandag den 16. november. Der kommer to fra foreningen og diskuterer med kommune, og jeg deltager selv. Det kan godt være, at man skal fjerne en kørebane, det afviser jeg bestemt ikke. Det ligger fast, at linjeføringen skal gå igennem strandvejen og op til stationsvejen. Det er bare et spørgsmål om, hvordan, og at vi finder en fornuftig løsning. Kommunen og jeg går ud fra, at vi måske kan lave noget fælles med borgerne, det ved jeg ikke, skal aflevere et svar inden den 23. november til hovedstadens letbane, som er høringssvaret på VVM-redegørelsen. Det har vi skuldet hele tiden. Vi arbejder blandt andet på at diskutere, om man skal fjerne en vejbane. Fjerne er så meget sagt, for der skal være en måde at køre til højre på. Men der er en ekstra vejbane, man godt kan fjerne, hvis det var det, det kom til. Så man kunne finde en løsning på det, og det er det, jeg siger. Så kommer letbanen slet ikke til at køre ind i Vejledalen. Den kommer til at køre lige udenfor. Ændrer ikke mening. Ole Bjørstorp fastslår, at man ikke ændrer mening om, at ruten skal være via Ishøj Strandvej og Ishøj Stationsvej, men selve placeringen vil man godt se på. Byrådet ændrer ikke mening om, at den skal gå ved Ishøj Strandvej. Det ligger helt fast. Det har vi også sagt til metroselskabet, men vi skal diskutere, hvor tæt den skal på de huse der. Jeg tror, at byrådet gerne vil have, at, og det vil jeg også gerne selv have, at den ikke kører ind i Vejledalen, men den kommer så til at køre lige udenfor, der hvor der er cykelsti i dag. Så må man finde en anden løsning på det, siger han. Borgmesteren fortæller, at med hensyn til letbanen er man ved at være i sidste fase, hvor placeringen skal falde endeligt på plads. Hvordan den skal ligge, diskuteres i den sidste fase, vi har nu, inden man laver en anlægslov. Anlægsloven bliver fremlagt i Folketinget den 16. december, og så kører den ind i foråret, inden man går i gang med selve anlægsarbejdet. Så der er en mulighed for at kunne ændre lidt på kørebanerne der, og få letbanen lidt længere væk fra husene, og så få løst det på den måde. Jeg vil gerne diskutere det med dem. Jeg vil ikke sige noget på forhånd, det kan jeg jo ikke, men det er vores forslag til at gå ind i en diskussion. Borgmesteren forstår godt, at man ikke vil have en letbane i baghaven, og han håber på, at man kan finde en god løsning. Jeg håber, at vi kan finde en, om ikke fuldt tilfredsstillende løsning, så en løsning, hvor man siger, at det kommer lidt længere væk fra deres boliger, for jeg kan godt forstå, at det kan være en gene, men det skal køre i den linjeføring. Cykelklub starter hold for seniorer. Stive ben og værkende knæ kan forbygges med en god cykeltur og et par gode grin. Og det er netop den recept, som Ishøjs Café 60 Plus cykelhold udskriver til sig selv en gang om ugen. Holdet er en del af Ishøj Motion Cykelklub. Vi vil gerne holde os i gang, og det er lidt lettere, når du har nogen at støtte dig til, fortæller Jan Fridel fra Café 60 Plus holdet. Hver torsdag kl. 10 om formiddagen kører holdet ud på en cykeltur, der er tilrettelagt, så alle får en god oplevelse. Gennemsnitsfarten er omkring 20 km i timen, de første 15 km. Herefter deler vi os op i to grupper, hvor det ene hold kører en rute på omkring 30-40 km, og det andet hold sætter farten op og kører ca. 50 km, fortæller Jan Frittel og tilføjer. Og når kilometerne på landevejen er blevet besejret, så bliver det fejret med hyggeligt samvær over en kop kaffe og en bid hjemmebagt brød i vores lokaler i Ishøj Tennisklub på Vejledalen 17. Her holder vi til frem til sæsonstart 2016, hvor vi flytter til klubhuset for Ishøj Motion Cykelklub på Baldershøj 20. Vil du være med på en cykeltur, så kontakt holdleder Søren Laut på telefon 51 43 89 13. DF fjerner et af de sydgående spor. Paul Richard Jørgensen er formand for Dansk Folkeparti i Ishøj byrådet og han mener at den nuværende linjeføring er den rette og påpeger at det er den partiet har ønsket fra start, men at placeringen af letbanen kunne være bedre. DF's stilling til det har hele tiden været, at fra broen ved kommunegrænsen til Vallensbæk, der vil vi gerne have, at letbanen blev ført af det ene spor af den vejbane, der går sydpå. Det vil sige, at hvis man tager den eneste vejbane og bruger den som letbane i stedet for, at man begynder at ryde noget grønt og gå noget tæt på beboerne, så ville vi gerne have, at der kun var en enkelt bilbane fra broen, siger DF'eren. Han mener, at det vil koste rigtig mange penge, hvis man også i retning mod Vallensbæk skal nøjes med et spor. Vedrørende den anden side mod Vallensbæk, der er vi også tilhængere af det, så det kan blive som i solrød, men det tror jeg afgjort ikke, at der er penge til. Vi skal jo hele tiden se på, hvem der skal betale. Vi kan som kommune ikke have den store udgift, og vi kan ikke bevilges til også at indsnævre anden vej. Men der kunne være en mulighed for at sige, at i den sydgående bane, der kunne man lade letbanen køre i det inderste spor, siger Paul-Rikard Jørgensen og tilføjer. Jeg synes, at løsningen er meget logisk, at man inddrager en vejbane og lader letbanen køre på den vejbane. Så får man fjernet trafikken fra de beboere, men man får også en løsning, man kan arbejde videre med. Borgerne har udtrykt kritik af, at Grundejerforeningen vil blive delt i to, at man mister et rekreativt område, at biler krydser en sti og føres tæt forbi en vuggestue. Det er et detaljespørgsmål. Først må man tage stilling til det andet her, så må det andet blive nærmere bearbejdet. Jeg synes, det er vigtigt, at deres argument er fremme her vedrørende det, her lige uden for deres hoveddør. Det er der, man skal sætte ind i første omgang. Det andet må på en eller anden måde kunne løses nogenlunde tilfredsstillende. Det er de overordnede vejmyndigheder og vej og park, der skal se på de løsninger. Det andet på Ishøj Strandvej er væsentligt at få frem nu, inden protesten udløber. Det andet bliver i den her omgang lidt for kompliceret, så når de ikke tilbage med deres høring. Jeg vil anbefale dem, at de holder sig til det med Ishøj Strandvej i første omgang, siger Paul Rikard Jørgensen. Der mener, at har man kun et spor i sydgående retning, kan man forhåbentlig få flere til at vælge motorvejen. Ishøj forpligter sig til at købe grønt. Fra økologisk mad til energibesparende led pærer som den 10. kommune, forpligter Ishøj Kommune sig nu via et partnerskab til at indkøbe grønt. Samlet køber de offentlige medlemmer af det grønne partnerskab nu produkter og tjenesteydelser for 40 milliarder kroner årligt. Når Ishøj Kommune køber blæer til daginstitutionerne eller får nye computere på biblioteket, skal kommunen stille miljø, energi og sundhedskrav, så børnene ikke udsættes for allergifremkaldende stoffer, og computeren bruger mindre energi. Det er bare nogle af de ting, Ishøj har forpligtet sig til ved som den 10. kommune at gå med i partnerskabet for offentlige grønne indkøb. De offentlige køber hvert år ind for 300 milliarder kroner. Kommunerne i partnerskabet står nu for 30 procent af det årlige kommunale indkøb, og partnerskabet køber i alt ind for i omegnen af 40 milliarder kroner om året. Når vi stiller grønne krav i indkøb, skaber vi efterspørgsel efter grønne produkter og tjenesteydelser. På den måde påvirkes et meget stort indkøbsvolumen i grønnere retning. Det er til gavn for miljøet og dansk erhvervsliv, der også kan sælge på det voksende internationale marked for grønne løsninger. Derfor er det godt at der er kommuner og regioner der går forrest. Jeg er glad for at kunne byde Ishøj Kommune velkommen i partnerskabet siger miljø- og fødevareminister Eva Kjær Hansen. Udover kommuner tæller partnerskabet også region Midtjylland og region Syddanmark. For uden og computere forpligter medlemmerne sig blandt andet til at anvende flere økologiske fødevare, bygge nyt efter den bedst mulige energiklasse, købe bæredygtigt træ og energieffektiv belysning. Alt sammen ting, som passer godt til Ishøj Kommune. Ishøj er i forvejen en kommune, hvor vi tænker meget grønt. Blandt andet satser vi meget på økologi til vores børn i institutioner og på skoler. Partnerskabet er derfor en oplagt mulighed for os til både at få og give ny inspiration, så vi kan blive endnu grønnere kommune og få hele landet med på den grønne indkøbsbølge, siger Ishøjs borgmester Ole Bjørstorp. Historien om Ishøj. Torslunde Ishøj Lokalhistorisk Forening hjælper til med at fortælle Ishøjs, Torslundes og Tranegilles historie, blandt andet gennem et omfattende billedarkiv, til at fortælle historien om Ishøj og dens landsbyer vil Torslunde Ishøj Lokalhistorisk Forening sætte fokus på indsamling af billeder. Det sker i samarbejde med Ishøj Lokalhistorisk Arkiv. Som noget helt nyt kan man på Torslunde Ishøj Lokalhistorisk Forenings hjemmeside ishøjlokalhistorisk.dk nemt sidde hjemme og uploade egne billeder til foreningens gamle og såvel af nyere dato. På den måde håber foreningen, at alle vil bidrage med deres til at gøre historiefortællingen bedre. Vil du bidrage med din historie om Ishøjs udvikling, er du velkommen til at indsende dit bidrag. Kig i skuffer og skotters æsker. Der ligger helt sikkert mange spændende historier gemt, som kan Deles med andre. Send dem til foreningen, så er du med til at skrive Ishøjs historie, siger Lars Andersen, der er webmaster i Torslund Ishøj Lokalhistoriske Forening. Allerede nu kan du se et afsnit af de billeder, der ligger i arkivet, samt billeder, der er sendt til os, tilføjer Lars Andersen. Torslunde Ishøj Lokalhistorisk Forening er en meget aktiv forening med over 1300 medlemmer, og udover at skrive historien, afholder foreningen mange foredragsaftener samt mange arrangementer relateret til foreningens arbejde. Man kan se mere på ishøjlokalhistorisk.dk. EL-løsningen kan få folk over i letbanen. Ole Ved Brandt sidder i Ishøj Byrådet for Enhedslisten. Han bor selv i Strandlunden, der ifølge en skitse får letbanen meget tæt på, og han syntes, at borgerforslag om at gå fra fire til to spor og rykke letbanen er en god idé. Og det er ikke så underligt, for han har selv haft foreslået det. For det første kan det få letbanen væk fra borgernes matrikler, og for det andet kan det få flere over i letbanen. Det, at der kun er 12 boliger, der bliver berørt, det er sådan set et stort fremskridt fra tidligere linjeføringer. Men når det så er sagt, så mener jeg, at da man gerne skulle få lokket en masse over i letbanen, så kunne man indskrænke Ishøj Strandvej og eventuelt flytte cykelstien, så den bliver dobbeltrettet i den modsatte side af Vejledalen. På den måde kunne man spare en hel del meter, så letbanen ikke ville komme så tæt på boligerne i Vejledalen. Om det ville undgå at lukke Vejledalen, kan jeg ikke gennemskue, men det ville forflytte banen væsentligt længere væk, siger han. Borgerne i Strandlunden er utilfredse med, at hvis den nuværende plan for letbanen forbliver, så vil biler skulle over en færdet sti. Et rekreativt område vil forsvinde, og biler skal køre forbi i 1-1,5 meter fra en vuggestue. Denne del af kritikken er han ikke enig i. Det med at krydse stien forstår jeg ikke, for det bliver ikke i niveau. Med hensyn til det rekreative område må jeg trække lidt på smilebåndet. Det der sker er, at det er et boldbuer, der stort set aldrig bliver brugt, der må lade livet. Det med, at man kommer tæt forbi en vuggestue, det er formentlig ikke det eneste sted. Jo, måske det eneste sted i Ishøj, men i hvert fald ikke det eneste sted i bymæssig bebyggelse, at veje kører lige forbi institutioner. Og det ser jeg egentlig ikke noget problem i. Børnene skal jo ikke rende rundt derude. Det er jo forældre. Der skal ind og ud derfra, siger han og tilføjer, at der jo ikke kommer til at køre tusindvis af biler fra parkeringspladsen og forbi vuggestuen. Han ved ikke, om byrådets kollegaer vil gå med på ideen om at gå fra fire til to spor. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud med at ændre mening, men det har ikke haft vundet indpas, når jeg har fremført det, slutter han. Venstre tror på ændret linjeføring. Vi synes, at linjeføringen via Ishøj Strandvej og Ishøj Stationsvej er den rigtige, det må jeg sige. Om placeringen så bliver den, som borgerne tror, det vil tiden vise. Jeg tror faktisk ikke på, at man kommer til at ligge letbanen 3-4 meter fra dem. Jeg tror, vi kommer til at se et forslag om nogle ændringer på Ishøjs Strandvej, siger han. Byrådsmedlemmet henviser til tidligere undersøgelser, der har vist, at linjeføringer kommer for tæt på borgerne, og han forventer, at det samme bliver tilfældet her. Vi har i Ishøj nikket ja til en linjeføring. Linjeføringen er så altså den, at i stedet for, at letbanen passerer CBH Vest af Vejledalen den vej op, så kører den via Ishøjs Strandvej og Ishøj Stationsvej. Med linjeføringen på den anden side af Vejledalen fandt man ud af, at der ikke var plads. De samme undersøgelser skal foretages på den anden linjeføring. Jeg tror, at undersøgelserne vil vise, at man ikke kan komme til at gå så tæt på borgerne, som man har skitseret det. Så det tror jeg ikke på, at man ender op med. Det er bare ikke Ishøj Kommunes beslutning. Vi kan være med til at præge det, det er det, vi kan. Men det er ikke Ishøj Kommune, der har afgørelsen om det, siger han. Venstremanden opfordrer alle de berørte borgere til at indsende høringssvar. Der skal findes en løsning, og det er derfor at de skal komme med deres indsigelser. Det vil jeg bare appellere til at de gør, og det gør de heldigvis også. Men der er også nogle udfordringer. Nogle af dem kan vi selv være med til at præge, og andre, der skal undersøgelser vise, om det kommer for tæt på boligerne. Det vil jeg tro at de viser. For var det for tæt på ved siden af den anden del af Vejledalen langs Trænebærhaven, så bliver det også for tæt på her, siger han. Han forstår godt, at borgerne ikke ønsker letbanen i baghaven, og at man derfor rykker letbanen ud på Ishøj Strandvej. Det har jeg ikke noget imod, at vi foreslår. Jeg synes, det er gode argumenter for, at man ikke skal køre 3 meter fra borgerne. Den trafik, der kommer fra letbanen, er 8 meter bred med de to spor. Jeg har ikke været op og måle, men jeg har været op og kigge. Går man op og kigger, er der niveauforskel fra Strandvejen og op til Vejledalen, og det skal jo udjævnes på en eller anden måde, eller også skal man lægge sporet derop. Og nej, man skal ikke gå lige ud af sin dør og som det første møde en letbane. Det ville jeg da heller ikke selv. Det må jeg da indrømme, siger han. Angående kritik af trafiksikkerheden ved vuggestuen, tager han det roligt. Vi er jo alle sammen forældre, og vi kører vores børn både i skole og i vuggestue i bil. Det kan vi godt. Nu skal der passere nogle biler om morgenen og aftenen fra Grundejerforeningen, og så gør man det til et problem. Det er selvfølgelig uhensigtsmæssigt, men vi skal da også have det til at fungere, siger han. CPH Vest i Ishøj åbner dørene op. Det kan godt være, at Vestegnens 9. og 10. klasseelever først skal starte på en ungdomsuddannelse til næste sommer, men allerede 1. februar skal de have taget beslutning om, hvad de gerne vil uddanne sig til. Derfor har CPH Vest Ishøj de seneste år afholdt et tidligt åbent hus for områdets unge og deres forældre, og i år er ingen undtagelse. Selvom alle landets ungdomsuddannelser, inklusive CPH Vest, holder åbent husarrangementer i januar, har de seneste års i ifølge rektor på gymnasierne i Ishøj, Trine Lade Karl Nellemann, vist at unge og deres forældre har et behov for en tidligere afklaring i forhold til uddannelsesvalg. Vi har oplevet en stigende interesse i at komme til vores efterårsarrangementer på gymnasierne i Ishøj. Sidste år havde vi således dobbelt så mange besøgende i forhold til året før, siger rektoren. Hun mener, at det er gymnasierne i Ishøjs mulighed for at informere om alle tre gymnasieretninger, der gør det ekstra interessant at afholde et tidligt åbent hus. Det kan være mange unge, som ved, at de skal på gymnasiet, men er usikre på, om de skal vælge HHX, HTX eller STX. Da vi jo har alle tre retninger her på CBH Vest, kan vi tilbyde, at de unge på samme dag kan komme ind og høre om de forskellige retningers styrke og forskelle, og har man først fundet ud af hvilken retning man vil ind på, kan man jo mere målrettet tage ud og besøge forskellige gymnasier, når alle afholder åbenhus i januar, siger Trine Lade Karl -Nellemann, som håber på et godt fremmøde. Informationsbehov også CPH Vests erhvervsuddannelser afholder åben hus i november, og her er der ekstra behov for at informere de unge om uddannelserne. Erhvervsuddannelserne er nemlig blevet reformeret i år, og derfor er der sket markante ændringer på uddannelserne. Hvor man før startede på det fag, som man ville uddanne sig til, det kunne eksempel være smed, frisør eller elektriker, skal man nu vælge mellem forskellige fagretninger, som leder mod de forskellige fag. I CBH Vest i Ishøj udbyder man de fire fagretninger industriel produktion og design med mulighed for EUX, krop, sundhed og pleje, beauty og fashion samt EUD og EUX Business. Vicedirektør på CBH Vest, Peter Christensen, håber, at områdets unge og deres forældre tager imod tilbuddet om at få mere at vide om erhvervsuddannelserne. Vi mærker heldigvis en øget interesse for at tage en erhvervsuddannelse, for der er brug for mere faglært arbejdskraft i fremtiden. Med de nye fagretninger tror jeg, at flere unge vil vælge en erhvervsuddannelse. Fagretningerne tvinger nemlig ikke de unge til at tage et endeligt valg om, hvad de vil være med det samme. I stedet får de et år, hvor de kan snuse til forskellige fag, og kan så vælge, om de vil fortsætte som smed, elektriker, frisør kontorassistent eller en af de andre spændende fag. Det tror jeg letter presset for de unge, og det er positivt, siger Peter Christensen, som glæder sig til at vise skolens værksteder og faciliteter frem. Hvis man har interesse for at skulle på gymnasiet, så er det torsdag den 26. november kl. 19-21, til at gymnasierne på CBH Vest holder åben hus på Vejlebrovej 65. Erhvervsuddannelserne, som har til huse på Vejlebrovej 45, holder åbent hus tirsdag den 24. november fra kl. 19 til 21. Modeshow trak mange til sygstue. Torsdag den 12. november fra kl. 19 til 21 afholdt Antor Design og Sygstue stort konfirmationsmodeshow i eventyrhuset Industrikrogen 8. 26.35 Ishøj, her kom der 140, og der var fuldt hus. Anne Vincents er indehaver af systuen i Ishøj, og hun har syet kjoler i 17 år. Det var et konfirmationsmodshow, hvor vi fremviste 70 forskellige kjoler. Vi havde også almindelige festkjoler, så der var noget for møderne, fortæller hun. Det var tredje år i træk, at hun holdt modshow i Ishøj, og hun er så absolut klar til at gentage succesen. Det gør vi absolut igen. Det har været mødt 140 op, så der var fuld hus, siger hun med et smil og forklarer, hvorfor hun holdt mod shows. Vi gjorde det, så pigerne kan komme ud og se, hvad der rører sig. Jeg tilbyder det, at de helt efter eget ønske kan få designet deres kjole. Prisen er stadig den samme som ude i butikkerne. Selvfølgelig afhængig af, hvad man vælger, men man kan få det, som man gerne vil have det. Man kan også købe kjoler, som vi selv har designet der er umiddelbart langt fra nu og til konfirmationerne i 2016. Men sådan ser man det ikke, når man arbejder i faget. Det er slet ikke for tidligt at tale konfirmation nu. Nej, det er helt vildt. Pigerne ringer faktisk allerede i september. Jeg ligger i et industrikvarter, så jeg skal være mere ude, men efterhånden har jeg flere kunder og for nye til. Ved showet ser pigerne, hvad der er og mange af dem kommer sidst i december og først i januar med deres ønsker. I januar har vi mest travlt, for der skal vi i gang med at lave kjolerne, og det er altid godt at være ude i god tid, siger designeren, der blandt andet laver mange brudekjoler og også tilretter for nogle af de store brudeboutikker. Læserbrev. Letbanen og Ishøj Stationsvej. Den 28. juli 2015 forklarede borgmester Ole Bjørstorp i en heltidsartikel i Sydkysten, at letbanen ville få en ny linjeføring ind mellem holdbanerne og Kondisgården og derefter af Vejle Brovej til stationen. Det skulle vedtages på byrådsmødet 11. august. I samme artikel udtaler han, at letbanen har et must. Den må ikke køre via Ishøj Stationsvej der er fyldt op i forvejen. Hosa, hvad skete der så? Stor i hvert fald forbavelsen, da borgmesteren to uger senere på byrådsmødet foreslår og få vedtaget en ny linjeføring netop af Ishøj Stationsvej og Ishøj Strandvej. Det ligner en ugennemtænkt panikløsning, for hvordan kan man pludselig få plads til letbanen på stations- og strandvejen, som ganske rigtigt er fyldt op i forvejen? Har man besluttet, at Indsnævre vejene, så der bliver plads til letbanen. Nej nej. Strandvejen skal forblive uberørt og så bred som hidtil. Man har simpelthen besluttet, at letbanen skal køre hen til krydset ind på den sidste del af Vejledalen, hvilket betyder, at de 12 huse i bebyggelsen Strandlunden, som ligger lige ud til Vejledalen, får letbanen kørende 2-5 meter fra deres lille parcel, og det vil at mærke i begge retninger hvert 5. minut i dagtimerne og hvert 10. minut i aften og nat mindst 19 timer i døgnet, 365 dage om året. Det skal tilføjes, at alle husenes rum, vinduer og dør vender ud mod vejen. Så man kan ikke gå ind i et rum, som ikke vender direkte mod vejen. Der er ingen betonmure til at bøde på gener som støj, vibrationer og højspænding. Der er kun en let frontvæg af træ og råguld, der skal ikke meget fantasi til at forestille sig, at det kan blive noget nær uudholdeligt, at husene bliver usælgelige. Som erstatning for vores udkørsel af Vejledagen vil man lave en ny vej gennem bebyggelsens grønne områder. Det vil sige, at bebyggelsen, Strandhusens område, vil med 177 huse, som i dag er velfungerende og sammenhængende nu, vil blive opdelt og støjramt i en sådan grad, at det vil blive til stor gene. Den planlagte nye vej vil desuden krydse Vejlebrostien, som er en af Ishøjs mest benyttede cykelstier, blandt andet til skole- og idrætscenter. Støjen, vinene fra letbanens kurvesving, siges at være yderst generende ud i en ganske stor radius omkring svinget. Vi får nu hele to kurvesving i bebygget område, hvilket ville have været undgået, hvis borgmesteren og byrådet havde holdt sig til den af borgmesteren tidligere anbefalede linjeføring mellem boldbanerne og kondiskoven. Der er virkelig behov for en bedre og betydelig mere gennemtænkt løsning, f.eks. en indsnævring af Ishøj Strandvej fra fire til to spor, Frem til et lille bitte stykke før krydset, så let kan være ude på strandvejen, eller at man går tilbage til borgmesterens tidligere anbefalede løsning. Kirsten Hedegaard, Vejledalen 414-2635-Ishøj. Hermed sluttede lydvisen på gensyn.